optimistisk om sig selv i sit liv. Syren bobler rundt med mavesækken. Hjertet er i fuld polkagalop, og hjernens selvtrymusik spiller sig ud i sine synaptiske forbindelser af modern dance. Et capoeira-spang i opkastet sand, tai chi i frit reseret luft, robotarme og slange. Hvad er vi her for? Nu er vi her. Sådan er det. Jeg blev fanget i sjælen, kan jeg sige.